حبيبتي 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 går hele vejen for dig. حبيبتي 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 gennem miler vi er vi ordne. Hun ringer til det morgen, pakker ting til mig, smider alt, ligger lorten. Smider bare kortene, ser knap når der lav tal siden 14. Nok snakker mig, kan se du gemmer alle tårne. Baby, kan se du ved at gå crazy. Ved jeg for godt, du kører kun på mig lately. Maybe jeg er ikke god for dig, gør det for de safety lady. Vi laver backs hver wavy. Meget stress i mit hoved, tænder bare en daddy. Siger jeg dårlig, men det er dating, der gør mig lazy. Hvorfor er du sådan, græd altid, siger save me. Siger jeg ikke er god nok, siger du vil have Jamie. Du snor rundt som en slange, opfører dig shady. Tænk på mig, og dig habibti. Why do you leave me? Jeg så dig som min dame, du kan ikke recognize me. Havde tænkt at købe en ring, dit billede var på min 10. Vi tog begge et spring, troede det var for evigt.